Jamen, vi træner fodbold hernede med de unge mennesker fra 7. klasse på Parkvejskole. Og jamen, grunden er jo for at få dem i gang, så vi har lavet noget styrketræning, og vi har lavet noget konditionstræning og samarbejde. Og så selvfølgelig fodbold i håb om at få lidt flere til.